der er fremvisning i din bolig, så er det en god idé at komme ud med hundene, og så kan de jo lige blive luftet lidt. Kom med hunden. Hvis der er hunde i hjemmet, så er det en rigtig god idé enten at fjerne alle de ting, der hører til hundene, eller i det mindste få ryddet op lige omkring den. Og få fjernet det hundemad, der ligger uden for skålen.